orkester. Derfor har vi hentet ham direkte hjem fra Tanzania. Han taler kun swahili og en smule dansk. Så godt imod på bas, Anders Dalsgaard! Ja! Herover, hvis I lige kigger her, så synes jeg selv, at vi har de flotteste frisyrer her i aften. Jeg ved ikke, om I kan se det, men så godt imod en god ven. Christian Ehlers for Kim på klaver. Og der er en, I allerede har mødt. Det er vores bands eneste kvindelige medlem. Jeg synes selv, hun synger fantastisk. Det er min kone. Så godt imod